Hej og velkommen. I dag skal vi lave en channel art eller kanalgrafik. Så først søger I på et eller andet på Google Billeder, så kan I trække den ud på jeres laptop. Ja, bare sådan der. Så tager vi bare lige en ny. Den er den også pæn. Ja. Hvorfor kan... undskyld. Der. Så kan jeg gøre det. Jeg havde allerede en fil, der hed det der. Ja, så har jeg lavet det. Så går jeg ind på den her hjemmeside. Jeg lægger et link i beskrivelsen. Trykker jeg på en tekst, og så fed. Så er min tekst. Det skal jeg så ikke gøre, hvis det er min kanal. Gamers, eller mig og en af mine venners kanal. Anini. Og den her on. Next. Nu når shit. Der opstod lige en fejl. Det jeg lavede. Det skal være grøn, inden jeg kan det. Next. Jeg ved ikke, når den går væk af sig selv lige lidt efter. Det havde jeg ikke lige set før. Nå. Okay, we're waiting. Sådan der. Så står der bare det. Okay, det er alt for dårligt til. Jeg trækker den bare ud på min laptop. Og så har jeg lavet den lidt forkert, så vi sletter den lige igen. Gå ind på den der. Sætter on til der. Sætter next der. Venter her. På den lige gider at komme, så kan jeg... nu kom den. Undskyld. Det er lidt fejl. Jeg bruger laptop, så... Eller papper. Så jeg er nødt til lige at sætte den til opladning. Hvis det irriterer, så må jeg godt skrive det. Det var... ja. Nogle gange glemmer jeg lige at sætte min computer til opladning og sådan noget. Så jeg ville faktisk have sat den til opladning her i tidligere i dag. Men det nåede jeg så ikke lige. Jeg skulle i skole, og så skulle jeg ned til mig. Så ja, og så gik det ligesom... Nu sidder jeg her om aftenen. Og så lige i gang her. Så har jeg den her. Ja, nu går vi tilbage til det. Så har jeg den der. Jeg gider ikke downloade den. Det fylder alt for meget. Så har jeg den her. Så går jeg ind på den her. Shit. Shit, mand. Bum. Jeg gør bare sådan her. Bum, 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 bum. Sådan der, så vil der ind igen. PCmonkey.com. Gå ind på skrivebord, hvis jeg har den på jeres skrivebord. Så går I ind. Den der, som vi gerne vil have som baggrund. Jeg regner med, at I ikke vil have jeres tekst som baggrund. Og så hernede skriver jeg 2650. Ja. Hvad? Er det nu rigtigt, eller hvad? Ved du hvad? Det håber jeg, det er. For ellers er det bare synd for mig. Apple. Skal vi lige plusse en lidt større. Sådan der, så skal den bare sidde. Så går vi ind på den her sommerfugl. Your own. Er I stadig gå ind på skrivebord. Tag jeres tekst. Placerer I den forholdsvis midt i. Udvider den måske lige lidt. Trykker I save. Så saver I den på jeres computer. Saving to my computer. Hvis I tror, at den har det, så lad være at tro om. I skal først trykke save my computer. Og så står der, at I allerede har den fil. Men tryk ja, så erstatter den med den gamle fil, I havde. Så går I ind her. Ligesom, nu kan jeg prøve bare, så går I ind på YouTube. Hvis den lige gider svare, sådan der. Så går jeg ind under min kanal. Ja, jeg har så ikke lige noget. Det er en helt ny kanal. Så går jeg ind her. Rediger kanalgrafik, eller
redigation, channel art. Gå ind på fotos fra min computer, skrivebord, hele vejen ned, indtil I ser den her. Så venter I lige lidt. Ja, og så vil jeg gerne lige redigere den. Sådan der. Så vælg. Oh shit. Ej, hvad den er pænere. Ja, det var det. Jeg håber I nåede videoen. Vi ses.